den side ned. Sidste år havde jeg 2 uddannelser i gennemsnit på over 11. 7 uddannelser. Og ud over internationale hver biomedicin, så er det i år også internationale CBS, psykologi og medicin, jordmoruddannelsen, havn og medicin, Allerede her et par uger før skolestart er kampen om det høje snit i gang. Gymnasier, HF-elever, matematik, karakteren skal op, og tilført med en helt ordentligt på kun en bestemt karakter, som er 10 eller 12. Anderledes stillet er kræver et snit over 11, og på uddannelser skal man have et snit over 10. Studenten højere. Så må man jo 2 eller gøre det,